Ja, det er Therese. Ja, vi prøver at finde Claus. Ja, Han er som sunket i jorden. Det er pedel Claus, vi leder efter. Den Claus. Nu har vi tænkt os at gå over og spørge ham her, pedellen, der står herhenne, om han har set pedel Claus. Ja. Nu står vi og spekulerer på, om vi skal gå over. Ja, der bor Claus. Er det ikke her, Claus bor? Jo, det er det. Og vi skal gå over og se, om han er der. Eller en bil sort. Så rører han i. Den sort eller blå eller sådan noget. Den er i hvert fald stor, man kan genkende den på lang afstand. Så går vi herhen af. Ja. Men er det ikke lidt pinligt, hvis det er hans kone, der er der? Jeg ved ikke, om hun er gift. Vi prøver så at finde Claus. I hallen. Ja, i hallen. Ja. Først kigger vi ind i hallen, og så bagefter så kigger vi sådan rundt om. Så går vi rundt om og ser, om han er der. Ja. Og så kommer vi videre tættere på her. Nej, der er ikke. Der er ikke nogen mennesker. Der er helt mørkt, som vi kan se. Hallen er tom. Hallen er forsvundet. Den anden Claus, der er ikke. Der er heller ikke nogen Claus, der skal dø. Det vil være trist og synd. Nej! Der er låst. Men man kunne bare låse op, og så blev der lyset ud. Ej, hvor dejligt. Ja. Lige her. Der er en læg. Skulle derhen, vi skal male? Ja. Tror jeg bare ikke, vi må. Nej. Hvor langt vi Men hvor er Claus? Hvor er Claus? Ja, der er Langeland, som man kan se, faktisk. Ja. Vi kan lige fortælle, hvorfor det er, vi skal have malet. Ja. Vi skal have malet spring. Ja. Det vi laver på Rødlinjen. Her på Øhavets efterskole. Ja, meget hyggeligt. Så vi gider ikke ride. Nej, det er 3 gange om ugen, så laver vi det ene. Først så lavede vi staldarbejde, men det er der ikke mere. Så nu skal vi male. Ja, det er vi faktisk valgt. Det kunne være rigtig hyggeligt at male, faktisk. Ja. Super, super. Nogle de går på kunst for at skal male, de andre på Rødlinjen for at skal male.